Estimat om 5 minutter. Jeg vil og tømme hukommelseskortet fra det der kamera her. Så der er altså ikke noget, der er pause mellem videoen. Så jeg styrter frem og tilbage, og nu klokken 1:55, jeg styrter frem og tilbage til køkkenet, og så står jeg og laver mad, jo. Så det er min madvideo. Steg løg, men som jeg glemte at putte karry. Vi har glemt at putte karry på i risene. Så man kan lige putte noget karry på løgene. Så det, jeg kan ikke lave 2 ting på en gang, jo. Så de skal så set bare brunes, det er de. Så det så meget ud, men snart man steger løgene, så skrumper de jo sammen. Så de er så set, står på 6,5 nu, de er sådan brune. Lad os prøve at åbne denne her, uden når jeg skærmer og sådan noget. Åh, jeg fik det rundt. Nemmer jeg at tage mine briller af og gøre det, for jeg kan ikke se ordentligt. Og der er sådan en rød strip, men ikke hive i, det var smart. Og så prøver jeg så karry hen. Jeg kan ikke huske, om det er den her med hullet eller den anden der. Lad os prøve den med huller i først. Ej, der kommer næsten ikke noget. Man skal tage den store. Lad os få noget karry på de løg der. Kommer ikke så meget ud. Men jeg putter noget karry på, når risen er færdig. Det er færdig jo så om 2 minutter. Så, altså vi skal jo bare sådan brunstege, vi skal jo ikke stege sådan helt sort i løg. Så, lad os se, jeg gider ikke skrue med min næsedrøbe også nu. Så er vi heller ikke færdige med, at vi har bare lige optaget for det her torskyld. Så meget, og så maden er jo så set færdig. Man skal lige være færdig med det, jeg sidder og laver derinde nu. Jeg tager mig på et glas vand og sådan noget. Men er det ikke færdig med det der? Så, altså set om 3 minutter, har de fået 25 minutter ris. Jeg tror jeg noget, jeg er ved at tømme hukommelseskortet. Men så vil jeg ikke kunne nå at optage det her. Så vil jeg ikke kunne nå at optage det her, det er også lige meget. Men nu gør det så. Så imellem de videoer sidder jeg altså og laver det her. Og det er jo så, jeg skal jo klikke 50 gange, hver video skal jeg klikke cirka 50 gange i alt, før de er åbne. Så der er så fem videoer her, danske videoer med Intel CPU, står jeg lige optaget. Det er så 250 gange, jeg skal klikke. Det er jo så inklusive, jeg tømmer hukommelseskort og sådan. Ja, så den her video bliver i 2 dele måske, så skal jeg klikke 100 gange også, før de er offentlige. Mongo madsko er sådan set ved at være klar. Den er ikke behandlet. Lad os lige kopiere færdig. De 2 er for tømt hukommelseskortet, så skal de ind i kameraet igen. Det er så til mig at gøre, så vil jeg altså starte videoen bagefter, men det gør jeg så lige lidt før. Fordi det er søndag, så nu er jeg faktisk bare i seng nu og se Star Trek. Jeg har så glemt at uploade min Rusland video i går. Min Ukraine video, jeg havde lavet den i går, men jeg så glemt at uploade den. Jeg har simpelthen glemt at uploade den, fordi jeg har lavet så mange videoer, jeg er træt.
se, så har jeg jo så, hvis jeg ikke har optaget nu, så er så tømt hukommelseskortet nu her. Slet. Hvis jeg laver en fejl, nu er jeg altså slettet video. Så, så skal den ind i kameraet. Så er det sådan set, fordi jeg er med der, så tænkte mig at starte den her video. Ja, så skal de altså uploades også, så skal også lige lave en note, så jeg glemmer, det var så del 265, tror jeg det var. Ja, det der, det skal også en cool pin del. Det er 362 spørgsmålstegn, det kan jeg se på dato. Jeg kan se, det er så glemt allerede nu, med dele der. Så man så lad os så spise. Det er så søndag, jeg får lavet mad på de streg søndag, så vi skal lave varm mad næste gang på onsdag. Og jeg får nok besøg, det er så lørdag, det er juleaften, så min gamle mor kommer nok i løbet af næste uge. Så jeg laver i hvert fald varm mad på onsdag. Så nu, jeg havde så tænkt sig, så kunne jeg også starte videoen nu, så. Men nu har vi optaget 7 minutter. Nu skal jeg lys. Så det er sådan lidt irriterende, men sådan, ja, sådan er mit liv. Mit liv er altså, må lige vente, må man vente sig til. Sådan der. Lad os få det der op her. Så nu riser den der sluk. Få læset op. Nu så frem til at kæmpe det op. Og putte karre på de ris. Så med det ris kan man koge over fensterring. Som fedt fyrfærdslys kan man dampkoge ris på en times tid. Så det er fint nok. Det er, der er ikke for meget, heller ikke for lidt. Vi skal lige hente køkkenrullen på den ostra. Køkkenrulleplads. Luk der. Puse næs. Det er altså hurtigt koldt, sådan noget mad. Man kan ikke stå 5 minutter og rode rundt med en mulmærket. Jeg synes godt, at have noget så meget på, skulle nok lige have vasket hænder ind, der lige pusse næse, men det så bare ikke tid til. Så masser af så meget på risen, jeg skal ikke spare på det. Og så de der stegte løg her, det er så olivenolie nu. Vi tager dem op med en gaffel, fordi så er noget af olien, som muligvis bliver tilbage på stegpanden. Nå, nu glemte jeg at putte, karry på risene. Ja, der er en lille smule olie, der bliver tilbage på panden. Så må vi bare putte noget mere karry på. Det skulle så være i risene, så. Jeg kan også putte noget peber på. Jeg skal selvfølgelig ikke salt på nu, for det er så meget. Jeg kan også putte noget peber på. Og så noget tamari hen over løgne. Så lad os vand til. Ej, der er ikke tid til at stå 10 minutter.
overhovedet, fordi maden er blevet kold. Så lad os komme ind med det her. Så skal der så slå mig lige tør det af, må lige komme ind med maden her. Uden at tabe det. Så det er så i hvert fald ikke en diætportion, det er så heller ikke det, der fedder allermest jo. Så nu klokken 1:15, trænger altså til at støvsuge rundt omkring. Så lad os lige få noget vand, og så lige tør hurtigt det af. Så prøv at drikke koldt vand til mad. Der er selvfølgelig ikke cola til mad. Der er sådan noget, så hvis det er på fedt. Lad os lige tørre konturet lidt af, mens det er varmt. Så det er nemmere at få sådan noget olie og sådan noget af. Og lidt olie her. Så lad os spise. Men jeg bestiller vandet her. Jeg skal ikke have noget vand hen ved computer, så jeg skal ikke have vand her, fordi så jeg fægter rundt med min arm. Det kan jeg så komme til at tabe op i her. Så det er så min mad for i dag. Brugsbad i går, og tog lige tænker, det ved du hvad, nu må jeg lige prøve at sætte mig ned i karbadet. Jeg har tabt på 37 kilo, så jeg kan også bedre, jeg kan sidde nede i karbadet nu, men min mave splatter stadig sådan helt ud. Min mave er stadig mega stor, men det er så stor portion mad det her. Jeg tror, at der er mindre end 1000 kalorier her. Der er mindre kalorier her end sådan en, den der pakke småkager på 1000 kalorier, jeg har spist. Jeg tror, det her er under 1000, omkring 1000 kalorier, det her. Så det er så bedre at spise det her, end sådan en pose chips på 175 gram, jo. Eller 200 gram småkager. Jeg tror heller ikke, jeg spiser ikke de der brunkager. Så ikke nu, ikke i år her. Der er 500 kalorier i sådan nogle brunkager. Per 100 gram, og der er så 0,5 kilo. Gave fra min gamle mor, så smider der altså ikke bare i det lille brunkær her. Der er altså 2.500, der er ca. 500 kalorier per 100 gram. Og 500 gram, det er for 1.500, så jeg skal veje mig om 13 dage. Så 2.500 kalorier, det er så meget, det er så to store mere end det. Over de her store portioner, det er så altså mindre end 2,5 kalorier. Men nu er der altså også, olivenolie, det er jo rent fedt, jo. Så spise op det her, og så uploader. Og så skal jeg uploade de andre 5 videoer.
Så mangler jeg den der. Tak for den uge, det er jo søndag. Vi må gøre efter TV-avisen i aften. Eller før, skulle lave den der kl. 7:30, 8:30 eller så. Jamen, så kunne jeg gå i seng. Seng kl. 9. Nej, vi kan det på seng. Ja, vi kan lave den der. Tak for den nu. Laver den efter. TV-avisen kl. 18:30. Hvis der er sådan en der. Nå, så går jeg i seng kl. 8 eller sådan noget. Så jeg skal spise en masse af det her. Der er også nogle fiskefiléer og sådan noget. Så jeg kunne også stege to fiskefilet på onsdag. Men jeg lige prøver indtil lørdag der. Den sidste dag i året er lørdag om 13 dage. Lad lige prøve at holde igen til lidt med mad. Og ikke noget slik og chips. Tænk på at cykle til Lidl og købe 2 liter sødmælk, 7 kroner. Så til noget havregryn, kan også bare købe 1 liter. Altså, ikke i dag. Men det er et tilbud, de har